Gældende regler anbefaler en pumpestation til bortledning af spildevand fra bygninger, også hvor spildevandet kan løbe ved normal gravitation. En pumpestation er selvfølgelig et must, hvis det opsamlede spildevand ligger under det offentlige kloakniveau og skal pumpes til kloakniveau. Det er navnet pumpestation. Men hvorfor bruge en pumpestation, når der er normal gravitation til den offentlige kloak? Er der ikke andre muligheder? Allerede i skolen lærte vi, at den korteste afstand mellem to punkter, A og B, er en lige linje. Hvorfor ikke bruge den samme lige linje, som du lærte om i skolen, når der bortledes spildevand fra en bygning? Kessel har tilbudt nye og direkte spildevandsløsninger i årtier. Nu har vi udviklet en ny pumpeløsning, Ecolift XL Hybrid Pumpestation. Hvorfor en hybrid pumpestation? Fordi disse nye systemløsninger tilbyder hidtil utilgængelige fordele for installatøren. Tidligere blev traditionelle pumpestationer anvendt i kontorbygninger, hoteller, hospitaler, skoler, offentlige bygninger, fabrikker samt større og mindre boliger. Resultatet: pumpestationen starter og pumper gentagne gange i løbet af dagen og i løbet af natten. Hver eneste liter opsamlet spildevand skal pumpes ud i kloakken og videre til det offentlige kloaksystem. Disse unødvendige pumpninger bruger meget energi og i sidste ende penge. Ikke længere. Konstante og unødvendige pumpninger øger også service, vedligeholdelses- og driftsomkostningerne drastisk. Ikke længere. Konstant pumpestøj er en plage og kan påvirke livskvaliteten i din bolig. Ikke mere. Kessel har revolutioneret spildevandsbortledningen med Ecolift Hybrid Pumpestationen ved at kombinere det bedste fra begge verdener. Mange bygninger har spildevandssystemer med gravitation til det offentlige kloaksystem. Ecolift XL udnytter denne naturlige gravitation og har gjort det sikkert og pålideligt. Ecolift Hybrid Pumpestation bruger den naturlige gravitation til det offentlige kloaksystem og giver maksimal pålidelighed og beskyttelse. Fordelene ved Ecolift er helt unikke. Bortledning af spildevand selv under strømafbrydelser. Dette eliminerer de driftsforstyrrelser, der kan opstå med standardpumpestationer. Reducerede pumpeaktiveringer med Ecolift XL minimerer støj- og vibrationsgener. Halverer driftsudgifterne. Sænker energiforbruget. Fås til udendørs nedgravning som brønd, til indendørs installation i betondæk og til indendørs installation over gulv. Til anvendelse i kontorbygninger, hoteller, hospitaler, skoler, offentlige bygninger, fabrikker samt mindre og større familieboliger. Kessel Ecolift XL har revolutioneret spildevandsbortledningen fra bygninger og har gjort det på en sikker, pålidelig, praktisk og økonomisk måde. Kessel, førende i afløbsteknik. Den er tilgængelig nu. Tag et kig. Hjemmeside www.ecolift.kessel.com